Vi ved alle sammen, at en arbejdsplads, som består af nogenlunde lige mange mænd og kvinder, det er en god arbejdsplads. Der er ingen tvivl om, at Odense Kommune er den største arbejdsplads på Fyn. Og hvis vi ikke kan finde ud af det, hvem skulle så kunne finde ud af det? Ligestilling mellem kønnene har trange kår i Odense. Det viser en helt ny redegørelse om ligestilling i kommunen anno 2020. Mænd har en større lønudvikling, end kvinder har. Vi er rigtig dårlige til at få indvandrerkvinder i jobs. Og på alle parametre, så klarer vi os faktisk ikke ret godt. Der findes, som flere har sagt her i dag, stadig et løngab mellem mænd og kvinder, som ikke kan forklares i uddannelsesgab. Siger rådkvinde Susanne Crawley, der her taler om ligestilling på kvindernes internationale kampdag tilbage i 2015. Hvis vi ønsker kvinder på topposter. Og der er der stadigvæk også masser at tage fat på i Odense Kommune anno 2020, hvor 60% af topcheferne er mænd, og hvor lidt mere end 40% af kvinderne arbejder på deltid. Der er to ting, jeg tænker på. Den ene, det er selvfølgelig indvandrerkvinder, som ikke er i job. Altså, jeg er ret sikker på, at vi kan gøre vældig meget mere end det, vi gør. Men det er så en ting. Men den anden ting, som bekymrer mig rigtig meget, det er andelen af kvinder, som er på deltid i Odense Kommune. Fordi at det har nogle konsekvenser langt ind i deres... helt ind i pensionsalderen, hvor de vil få udbetalt en lavere pension end mænd. Så det, man gør, når man er ung, måske vælger at have lidt færre timer, fordi man gerne vil have mere tid til familien. Det kommer man til at betale for, når man bliver ældre. Og i betragtning af, at et stort antal ægteskaber, de bliver jo opløst. Så den aftale, eller den mand, man engang lavede aftalen med, er måske ikke den, man skal dele sit liv med, når man bliver gammel. Selvom det ikke ser godt ud for ligestillingen i Odense Kommune, så gør samme tendenser sig gældende på landsplan, hvor 81% bestyrelsesposter og 85% direktionsposter besiddes af mænd. Samtidig arbejder 24,7% af de danske kvinder på deltid, imens det kun er 11,2% af de danske mænd, som har en deltidsstilling. Og netop den del af ligestillingsproblematikken, der handler om, at langt flere kvinder end mænd arbejder på deltid, er også noget, man har forsøgt at gøre op med i Odense Kommune ved at have en såkaldt fuldtidspolitik, der som navnet antyder indebærer, at ledige stillinger i kommunen som udgangspunkt slås op som fuldtidsstillinger. Alligevel står den høje andel af kvinder, der arbejder på deltid i kommunen, i kontrast til fuldtidspolitikken og intentionerne bag. Der er ingen tvivl om, at vi som kommune har et gevaldigt problem med at efterleve den fuldtidspolitik, som politikerne jo har besluttet. Der bliver ikke slået tilstrækkeligt mange fuldtidsstillinger op, og det har også en effekt, på den omvendte måde, at mænd, de søger faktisk fuldtidsstillinger og ikke deltidsstillinger. Og det betyder, at vi har svært ved at få mænd ind i nogle typiske kvindefag, for eksempel pædagogområdet eller socioområdet. Og det vil vi jo gerne, fordi at vi ved alle sammen, at en arbejdsplads, som består af nogenlunde lige mange mænd og kvinder, det er en god arbejdsplads. Så vi lægger nogle benspænd for os selv ved ikke at efterleve den politik, vi selv har vedtaget. Siger Susanne Crawley, der mener, at Odense som en stor arbejdsgiver kan gøre det bedre. Der er ingen tvivl om, at Odense Kommune er den største arbejdsplads på Fyn. Og hvis vi ikke kan finde ud af det, hvem skulle så kunne finde ud af det? Vi har selvfølgelig en udfordring i, at vi er arbejdsgivere for nogle områder, som er typiske kvindefag, altså dagtilbudsområdet og socioområdet. Og jeg tror, selvom vi ønskede det, kunne vi ikke, selvom vi gjorde alt for det, kunne vi ikke få lige mange mænd og kvinder i de fag, for jeg tror simpelthen ikke, der er nok uddannede mænd. Men vi kan godt gøre det bedre, end vi gør nu. Redegørelsen for Odense fokuserer på ligestilling på personaleområdet, ligestilling i kerneydelser og ligestilling i råd, nævn og udvalg. Og det er bare ikke acceptabelt. Men det fremgår ikke, hvordan det står til på det område, der ellers fylder rigtig meget i den aktuelle ligestillingsdebat, nemlig alt det, der handler om, hvordan særligt kvinder er udsat for sexchikane på arbejdspladser. Store læber, store patter,
Og så kan man høre chefen sige, at hun lige skal knappe blusen op, fordi der kommer samarbejdspartnere ind i virksomheden. Men er der noget, I vil mere af, så er det kvindekamp på tv. Siden MeToo-bevægelsen kom frem i USA i efteråret 2017, har der også herhjemme været stort fokus på sexchikane og hverdagssexisme. Hvis vi nu skal være ærlige, og det skal vi jo, så har jeg mødt ekstremt mange magtfulde mænd, der har været pisseulækre. Noget, der aktuelt har skabt en lavine i mediebranchen, siden tv-vært Sofie Linde stod frem med sine personlige erfaringer. Og så kommer der den her store tv-kanon op, tager fat i min arm og siger, hvis du ikke går med ud og sutter min pik, så fucking ødelægger jeg din karriere. Der er behov for, at vi taler åbent om nogle af de her ting, for det er sindssygt tabubelagt. Og så er sexchikane jo ikke noget nyt fænomen, der er forbeholdt mediebranchen. Her er vi tilbage til et 8. marts arrangement i 2018, hvor byrådsmedlem i Nyborg Kommune, Sonja Jensen, fortæller om, hvordan hun har oplevet sexisme i sit politiske arbejde. Og den tøj, jeg havde på, den ville jeg faktisk normalt aldrig have taget på til byrådsarrangement. Fordi at jeg vidste, at enten ville den blive kommenteret, at jeg var nedringet. Det var altså ikke nedringet, den går hertil, men det ville blive kommenteret. Og ellers så ville jeg få et kompliment om, det var det dejligt, det var stoppet med at klæde mig som 80-årig. Men tilbage til Odense Kommune, hvor der også er nok at tage fat på, når det handler om ligestilling mellem mænd og kvinder. For ifølge ligestillingsredegørelsen gør Odense ikke noget for at mindske uligheden imellem kønnene. Kommunen har nemlig ikke nogen konkrete målsætninger for at styrke ligestillingen. En ting, det er ligestillingsrapporten, men der er jo andre ting at kigge på i Odense Kommune. Altså, vi kan jo se, at vores eget byråd består af 8 kvinder og 21 mænd. Vi kan se, at de mennesker, der er udpeget som formænd for vores bestyrelser, altså vores forsyningsvirksomheder, renovationen, letbanen, havnen, vandcentret, fjernvarmen, det er mænd alle sammen. Og det er faktisk noget, vi gør selv som byråd. Vi udpeger mænd. Så der er mange, mange ting at kigge på. Altså, jeg synes også faktisk, at vi lige skal omkring sexchikanetal og se, om vi har en udfordring der. Siger Susanne Crawley, der ser frem til at diskutere, hvordan vi kan styrke ligestillingen i kommunen. På byrådsmødet den 19. august blev det nemlig vedtaget, at der nu skal være en såkaldt temadrøftelse i økonomiudvalget om, hvordan Odense opnår bedre ligestilling imellem mænd og kvinder. Og her håber rådkvinden, at der bliver sat nogle flere mål. Jeg synes, man skal passe på med nogle bestemte tal, men man kan godt have et mål som fuldtidspolitik. Det er jo ikke, hvad skal man sige, det er ikke et tal med så mange kvinder skal ditten og datten, men det er et mål om, at det er sådan, vi ønsker at slå vores stillinger op. Og den slags mål kunne jeg godt tænke mig flere af.